はい。Come on, welcome to my Elba's What I Eat in a Day. Klokken er 57. What? Starter vi lige med en kop kaffe her. Already started. Okay, du er allerede i gang med kaffen derovre. Hvad er det for en slags kaffe? Ja, americano. Nå, nå. Alba, skal du også have en kop kaffe i dag? Alba, hører du overhovedet ikke efter, eller hvad? Vi spurgte, om du skulle have kaffe. Juice? Juice? Mælk? Så står det. Mælk? Jeg vil gerne have mælk. Det her køleskab, det er godt. Det er godt drillet, ikke? Det er godt. Skal jeg have min gode havredrik her, lige nede i kaffen? Det var lige, hvad man havde brug for. Ja, farvel. Nej, hvor er det dejligt vejr i dag også, hva'? Jeg ved ikke, om I kan stå her, men vi prøver. Godmorgen, som jeg har fået sagt det på gangen nu. Jeg laver i dag en lille vlog slash what I eat in a day slash life update også. Får man lige min morgenkaffe her. Det er jo altid vigtigt. Jeg tænkte bare, at nu har jeg ikke uploadet i noget tid. Jeg ved ikke, om det er 2 uger siden, jeg har uploadet snart, hvilket er fucking ringe. Jeg tænkte bare, det var på tide at lige sådan fortælle dem sådan, what's going on. Men jeg har også en mega travl dag foran mig faktisk. Eller sådan en semi-travl dag. Så jeg tænker egentlig også bare, at jeg lige vil tage med igennem den. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg vil lave min to-do-liste for i dag. Fordi at det kan jeg bare godt lide at gøre, hvis jeg føler, at jeg sådan har meget, jeg skal. For sådan at få noget ro i mit hoved. Jeg skal skyde Pandora content. Så skal jeg redigere den her video her. Så skal jeg sende pakker. Jeg har jo tænkt til selv inde på Thais. Og jeg ved faktisk ikke, om jeg skal sige reklame her. Fordi jeg har jo lavet reklame for Thais omkring. Så jeg siger det bare lige for en sikkerheds skyld. Poste et billede på Insta. Jeg skal ringe til en fysioterapeut. Det er nok lige det, som jeg pt. Skal. Så måske ikke ud af så meget faktisk det her. Nogle gange, hvis man er lidt presset ind i hovedet, så er det godt lige sådan at ikke lave for meget på en dag, så man har tid til at slappe af. Men nu vil jeg lige færdiggøre min morgenkaffe her, og så vil jeg lige finde, om jeg skal gå i bad først, eller om jeg skal drikke købe noget morgen først. Så skål på det. Fuck, jeg har meget lort om min bil tøst. Spinder jeg jo sådan en mis. Fuck, jeg har så lol, ærligt. Jeg ved ikke engang, om jeg har sagt, hvad jeg skulle nu, men jeg skal i menu eller et eller andet sted, inden jeg køber morgenmad. Jeg har jo sådan en signatur morgenmad, som er sådan en yoghurt med mysli og jordbær og lidt honning. Det synes jeg bare smager sygt godt. Så det tænker jeg, vil købe, fordi det kunne jeg bare godt lige bruge i dag. Og så skal vi selvfølgelig høre min nye yndlingsmusik. Jeg kørte hjem til Fyn i går, og det eneste, jeg hørte hele vejen hjem, det var Nick & Jay. Det er fandme en mood at party starte med det her. Altså sådan, det er så lækkert at høre Nick & Jay tøst. Så nåede jeg sgu også frem til menu i dag, da. Skal vi sgu lige have mundbindet på her. Fedt at have en bil med 3 døre, når man har sådan en kæmpe dør. En 3-dørs bil hedder det jo, fordi jeg har 2 døre. Ja. Farvel. Fuck, der er blå himmel, mand. Jeg skulle da mit mundbind. Det ligner seriøst, at jeg har nattøj på herinde i menu. Det kan jo også noget. Jeg fik handlet i menu, og der var kun sådan en pakke jordbær tilbage, så det var godt, jeg fik dem jo. Og så købte jeg mig også en lille kage. Det er min yndlingskage, det her, okay. Så den her, der er min y, det er en bikube. Altså seriøst, det er konge. Det her, det blev simpelthen min morgenmad. Jeg troede, at vi havde mysli, men det havde vi ikke, så nu kan jeg bare med nogle rosiner og lidt jordbær og lidt. Det er jo selvfølgelig lidt øv, at jeg ikke kan få mysli på. Det klarer vi også fint nok med uden nu. Okay, lidt juice. Jeg har faktisk købt mig en ny yoghurt i dag, fordi normalt plejer jeg at købe den, der bare er neutral. Nu skal jeg lige have en skål. En lille skål. Skal jeg lige have skåret mig lidt jordbær her også? Det ligner koldskål, det her. Det kan faktisk også godt spise. Så skal vi selvfølgelig også lige have lidt raisins her på. Det er sådan lidt mærkelig morgenmad det her. Jeg faktisk får lige nu. Men det kan også et eller andet. Jeg var også lige at glemme min honning her. Det eneste jeg faktisk mangler på den her nu, det er min mysli. Alba åbenbart en stor farlig tiger udenfor. Hun står så gør ingenting. Hvad gør du af? Ingenting. Så det her det er simpelthen min morgenmad i dag. Så lidt kedeligt ud, men det er okay. Nu må jeg lige spise min morgenmad her. Min far har simpelthen lige lagt nogle penge til mig her, så jeg kan købe pizza, hvis jeg vil det. Tak far. Nu slutter jeg altså i bad og får gjort mig klar for den her dag.
Jeg er lige klar nu her og fået skiftet til de smykker, jeg skal tage nogle billeder med. Det er de her mega fine smykker her. Jeg elsker seriøst den her lille hjerte ind her. Jeg har orange negle, så jeg tænkte, jeg kører totalt orange outfit her. Kan I fornemme det? Nu har jeg bare stylet det, som om jeg er sådan en lille gulerod her nu. De her bukser er seriøst så nice. Jeg er så glad for dem. Men jeg tænkte bare, nu har jeg kudt min mor, som skal hjælpe med at tage de her billeder her. Jeg er ude for igen. Det er jo sjovt nok på vej til min mor. Nu har jeg fundet min mor. Hej. Hvad skal du hjælpe mig med i dag, mor? Tag nogle billeder til en kampagne med nogle pandora. Jeg har lært mor, at man skal holde telefonen inden for at tage billeder. Juhu! Ja. Nå, så er jeg lige opladet nu. Tak, mor. Bitsen, Larsen. Mor er lige ude med at tage billeder nu her, og nu sidder jeg lige og skal redigere nogle stories også. Det er jo selvfølgelig noget, I kommer til at se på min Instagram meget snart, alt det her også. Og så vil jeg faktisk lige bestille bord, fordi vi skal have noget frokost. Nu får jeg lige redigeret de her stories, så jeg lige kan få sendt noget af det her til godkendelse. Så skal vi altså bare på Café Unica, hva' mor? Mig og mor er på vej hen til Café Unica nu her, så har vi lige fundet Svinehans, eller hvad hedder han? Hvad hedder han egentlig? Klods Hans. Det er jo så mor, der har fået æren af at være Klods Hans i dag. Au, mit hoved. Står lige nede i udsigten der? Simpelthen flot. Mor, jeg har været og spise på Café Unica nu her. Jeg fik en abomad, og mor fik en eggs benedict, og jeg fik en matcha latte, og mor fik en lille goat latte. Nu skal vi faktisk bare ind og hyggeligt inde på gågaden i Odense, tror jeg. Det bliver rigtig hyggeligt. Mig og mor er lige ind i Dr. Adams her, og jeg er lige i gang med at prøve det her sweatset her på fra Sexpots, som er så lækkert. Det tror jeg synes, jeg skal med hjem. Jeg har også lige fundet den gule her, fordi jeg har de gule bukser, der passer til. Totalt så er glittertrøje. Last but not least, så er der også den her nice jacket. Sådan en god forårs sommerjakke det her. Så fik jeg da også lige shoppe lidt sammen med Woody her. Jeg sidder i min bil lige nu her, og jeg har taget en striktrøje på, fordi jeg er lidt kølig udenfor. Jeg skal faktisk nu hen lige og mødes med min veninde Laura, som jeg ikke har set i mega lang tid, så det er dejligt. Jeg tror måske, at vi kører en tur på Mac'en eller sådan et eller andet, bare lige for noget drik. Jeg vil faktisk glemme at fortælle jer, at jeg har husket at bestille en tid til fys, så jeg skal til fysioterapeut i næste uge. Så nu har jeg i hvert fald fået gjort to ting, der stod på min to-do list indtil videre. Og så kan jeg se, at jeg også skal poste et billede på IG. Jeg har faktisk lige postet. Det var lige det her billede her. Så mens vi er i gang, så kan vi lige smide ind og følge mig ind på Insta. Men nu kører jeg bare til Laura, og så ser vi lige, hvad der sker. Så nu til med. Hej. Mange tak. I lige måde. Tarup Center. I Tarup. Jeg synes ikke, siden jeg har været i Tarup Center. Jeg kan heller ikke huske, at jeg nogensinde har været i Tarup Center. Altså nu til, du skal have en ordentlig introduktion. Hvis folk havde glemt, hvem hun var. Nej, det tror jeg ikke, de har. Så er hun tilbage. Ej, jeg har hele tiden været her. Ja, det er rigtigt. Du har hele tiden været her. Du har bare ikke været med i videoerne. Ja, ja. Change keys. Jeg har... Ja. Til en 15 kroner pris. Pommes. Ej, du har sådan en sød lille flæk. Nå, har du lige spillet pommes ud over det hele? Ja. Ja, det er så min aftensmad. Også min. Nu til jeg fødselsdag i morgen. Skriv til lige ned i kommentaren. Sidste dag som 21-årig. Så i morgen så skal du bare have sang. I'm not about you. Ja, det skal jeg faktisk. Jeg er endelig kommet hjem nu her, og jeg skal faktisk skynde mig lidt, fordi jeg skal jo nu sende en pakke, som er noget, med noget tøj, jeg har solgt inde på Thais, som jeg også fortalte om tidligere i dag. Jeg troede, jeg havde lidt flere, jeg skulle sige, men jeg har faktisk kun én, så det var lige pakke her. Jeg tænker også lige, at jeg vil skifte til min nye sæt her, jeg har købt i dag. Det her lille jogging-sæt. Jeg skifter lige tøj, og så pakker jeg den her pakke. Seriøst, lykken er jo at få nyt joggingtøj, altså. Det er jo så luksus at skulle rundt i det her nu. Også fordi det ikke engang er grimt, det er jo sygt blot. Jeg elsker ryggen på den her hoodie her, hvis man kan se den. Er der nogen? Vi pakker lige den her pakke der, og så kommer jeg afsted. Jeg skal bruge en spritus. 8-7. Vi smutter til menu. Vil du med i menu? Ja. Yeah. Se lige, hvor flot himlen den er så her til aften, hva'? Må jeg få en high five? High five. Dygtig! Jeg troede faktisk, jeg havde flere pakker end den ene, der jeg skulle sende, fordi at, ja, for jeg havde haft det forskelligt derinde på Thais der, men jeg har sendt vildt mange pakker i går, så nok derfor, der ikke lige var så mange at sende i dag. Jeg er kommet hjem igen nu her, og sidder lige i sofaen. Jeg har lige taget mig en lille cola, fordi det er min favorite. Så tænker jeg lige, at jeg skal have nu her, mens jeg lige fortæller lidt om life. Jeg har bare fået så mange, og det er sådan, det er ikke engang en joke, når jeg siger det her, men jeg har fået rigtig mange spørgsmål om sådan, jeg er okay på min Insta, hvilket er mega sødt, at I har skrevet det til mig. Altså, jeg sætter virkelig meget pris på, at der er nogen, der bekymrer sig sådan for mig og mit helbred, og ja, eller hvad man sådan siger. Altså sådan, ja, det betyder virkelig meget for mig, det er nok bare det, jeg prøver at sige. Jeg gider egentlig ikke gøre det sådan mega langt og sige alle mulige ting, fordi jeg, sådan, jeg deler utrolig meget af mit liv på YouTube og på Instagram, men der er også en del af mit liv, som er sådan privat, og som jeg ikke har lyst til at dele ud af, og det håber jeg også, at I respekterer, fordi det er jo bare sådan, det er. Altså, det er jo ikke alting, man har lyst til at snakke om hele tiden, jo. Sådan har I jo nok også derude. Jeg har ærligt talt været mega travl, og
vanvittigt presset. Det har bare været til punkt til sidst, hvor jeg bare kunne mærke, at nu er jeg nødt til lige at trække stikket lidt, fordi ellers så går det galt. Og det er også derfor, jeg har været rigtig meget på Fyn. Jeg har lavet en video om ensomhed også, som I nok måske har set nogle af jer. Altså jeg nævner ligesom det her med, at jeg ikke føler mig tilpas i København, og at jeg savner Fyn, og det gør jeg stadigvæk. Og det er også derfor, jeg har rigtig meget. Men også fordi jeg finder sindssygt meget sådan ro her, og jeg elsker at være sammen med min familie, og de giver mig rigtig meget ro, og det er rigtig dejligt at snakke med dem omkring sådan svære ting i livet også. Så hvis jeg ikke lige får uploadet sådan vanvittigt meget, så det er derfor. Hvis der kommer nogle videoer op inden for de næste par dage eller næste stykke tid, som er lidt gamle videoer, man siger, så håber jeg bare, at I kan sådan bære over med det, fordi at jeg har vanvittigt mange videoer liggende, som jeg bare ikke har fået redigeret endnu, som bare skal redigeres agtigt. Nu har jeg ikke nok plads på mit SD-kort, så nu skal jeg lige skifte det. Kæmpe lol, men nu har jeg så bare et nyt sted her, fordi jeg synes, lyset var så ringe i et andet sted. Det er egentlig ikke, fordi jeg vil have det her live-update, sådan noget skal være noget mega langt, og jeg skal sidde og fortælle 10.000 ting omkring mit liv, det er lort eller andet, fordi det er det ikke. Men kort fortalt, så har jeg bare været mega presset, har brug for at bare hygge med en lille albummusen her. Jeg har bare brug for lige at være sådan mig selv lidt, tror jeg, og det er også okay. Skal man huske på. Lad os lade mærke ved det, og så vil jeg lave mig en god omgang self-care. Jeg vil gå i badekar, og så vil jeg se en god film og hygge mig mega meget. Det gør jeg nu sammen med Alba. Muligvis har jeg gang med noget kæmpe lol lige nu, men jeg fik lige lyst til at lave mig selv en lille gin tonic. Det kan altså bare noget. Så vi hælder bare lige på gefylen her. Whoops. Nu står jeg simpelthen i badeværelset her, og jeg har i dag været inde i Rituals, som jeg måske så, fordi jeg tænkte, jeg ville købe ind til lidt sådan self-care night her, eller hvad man siger. Jeg har købt nogle ting fra deres nye serie, som er gul, og det er jeg personligt vild med. Jeg har købt noget balsam, så jeg har købt noget bath oil, sådan noget, der kan sådan lave sådan noget badeskumagtigt med noget olie i. Og så har jeg selvfølgelig købt shampoo her til, så har jeg købt en shower foam, og hvad det hedder, og så har jeg købt en håndcreme også. Og det er lækkert. Og så købte jeg simpelthen også en bath bomb, som jeg tænker, jeg vil bruge i badekarret nu her. Sådan der. Jeg er kommet ud af badekarret, og jeg er nu i min seng, og har selvfølgelig lavet en lille snack nu her, hvor jeg tænker, at jeg vil se en lille film. Jeg havde jo lige det gode vindue, og så havde jeg også min kage. Jeg tror ikke, at de er klar til det her, der skal ske lige nu. Det her, det kan virkelig alt. Nu sætter jeg en film på. And now after him is just after.